Vi har siden 2010 lavet mere end 150 retreats her i Kropsinstituttet. Ideen til de her retreats kom helt tilbage fra 2008, hvor jeg kunne se, at jeg havde en del mennesker, som kom en gang om måneden. Og det var ligesom brandslukning. De hang fast i deres vaner, i deres programmeringer. Så ideen i at tage folk væk og arbejde med dem, fysisk, psykisk og mentalt, det var sådan helt grobunden for, at vi startede med at lave retreats her i Kropsinstituttet. Dem, der tager på retreat her hos os, det er folk, der er stressramte, folk, der har ondt i livet, folk, der gerne vil forebygge, inden de får ondt, folk, der har været igennem sygdomsforløb og gerne vil have hjælp til at komme tilbage, folk, der gerne vil arbejde med personlig udvikling, folk, der i det hele taget vil dyrke det, vi kalder den sunde egoisme, og det er det der med at passe på sig selv og gå i pit og blive nulstillet. Hos os, der arbejder vi med de 4 stresstyper. Så et retreat er ikke bare, at nu skal vi afsted og lave noget yoga. Vi er nødt til at se mennesket som en helhed. Så derfor så arbejder vi med de 4 stresstyper. Og det er den fysiske stress, som er det, du har fysisk ondt i kroppen. Så er der den psykiske stress, det vil sige vores følelser, kederlighed, frustration, vrede, magtesløshed. Det der med ikke at stå ved sig selv. Så har vi den mentale stress, og det er det der med at have tankemylder. Det har vi rigtig meget af i den vestlige verden. Og til sidst, så ikke mindst, den kemiske stress. Og hvad er det? Ja, det er, hvordan vi spiser og drikker og sover. Så for os at lave et retreat, det er at lave noget, der virker 3 til 6 måneder efter, og ikke bare mens man er afsted. Det er også det der med at få tingene implementeret, så det bliver en del af din hverdag mange måneder efter et retreat. Nogle gange har vi brug for eksempel at træde ud af vores hverdag og tage på et retreat, for derefter at træde ind i hverdagen igen i en ny og bedre udgave. Ønsker du at vide lidt mere om de retreats, vi laver her i Kropsinstituttet, jamen så se rundt på vores hjemmeside. Der er masser af inspiration. Det, der kendetegner alle retreatsene, det er personlig udvikling. Det er at arbejde med sig selv. Vi håber at se dig med på en rejse et eller andet sted i ind- eller udland. God dag derude. Hej.